indisk guru vinder millioner af tilhængere verden over. De ser ham udføre mirakler som en gud. Selv siger han, at han er Gud. En Gud, der kan oprejse de døde og helbrede kræft. Blandt guruens tilhængere findes mange, som selv er forbilleder. Skuespillerne Goldie Hawn og Steven Seagal fra Hollywood, Englands hertuginde Fergie og millionæren Isaac Tigrat, som stiftede den internationale kæde af Hard Rock Caféer, er eksempler. Bevægelsen vinder udbredelse i Danmark. Den tidligere Superfos-direktør, forretningsmanden Jørgen Trygved og skuespilleren Margrethe Køjto er blandt de kendte tilhængere. Men hundredvis af andre danskere rejser hvert år til Indien for at opleve guruen. De stråler af forventning. Jeg har hørt så meget godt om ham. Det er simpelthen, det er det største. Hans navn er Sai Baba, en 1,5 meter høj mand, hvis indflydelse i Indien er enorm, både politisk og økonomisk. Han omgiver sig med toppolitikere, her Indiens premierminister. Han har egen lufthavn og privathospitaler, betalt af disciplenes pengegaver. Pengene kommer også fra Danmark, hvor Sai Baba er blevet statsanerkendt som trossamfund. DR-dokumentar har fulgt en gruppe danske tilhængere til Indien, til byen, hvor tusindvis af disciple samles for at tilbede Sai Baba. Vi går i dette program tæt på guruen og organisationen bag ham, for bag den flotte facade og alle de såkaldte mirakler skjuler sig alvorlige anklager. Sai Baba is a charlatan. He's an exploiter. He's a cheat. DR har talt med tidligere tilhængere, som i mange år var ledere og hørte til i toppen af Sai Babas organisation. De fortæller om svindel og om seksuelt misbrug af unge disciple. Sai Baba har betytt för mig en personlig katastrof. Han har våldfört sig på mig och andra, både fysiskt och psykiskt. Arsødal Slot i Nordsjælland. Slottet er netop blevet opkøbt af Sai Baba-bevægelsen for godt 15 millioner kroner. Bevægelsen vil omdanne slottet til en højskole. Som statsanerkendt trossamfund kan pengegaver til Sai Baba trækkes fra i skat, så danske skatteydere er med til at betale til den verdensomspændende organisation. De har overtaget en af de absolut mest værdifulde ejendomme i byen, og værdifuldt er sådan forstået i menneskelig forstand. Det er nemlig byens grundlægger, der har boet i huset. Første gang de dukker op, der er jeg sådan set ikke rigtig klar over, hvem de er. Fordi de forsøger at købe en ejendom her under dække af at ville lave en højskole, og de fortæller sådan set ikke ret meget om, hvem de er. Men alene, at de ikke har nogen forbindelse til Tvind. Først i slutningen af mødet får jeg udleveret en bog. På bagsiden, der er der et billede af Sai Baba. Og velkommen til vores rejsemøde. I Næstved er en gruppe danskere ved at forberede deres rejse til Sai Babas hovedkvarter i Indien. Pris 10.000 kroner. Der er 14 dage til afgang. Vi kan glæde jer. For nu af jer, så er det første tur til Indien. For andre, så har I været der flere gange tidligere. 2 og 3 og 4 og 5 gange, hvad ved jeg. Og dette er min tur nummer 50. Mange tilhængere betragter Sai Baba som en gud. På grund af dette programs belastende udsagn om Sai Baba, har en del af tilhængerne fortrudt deres medvirken. Derfor er de blevet sløret på billederne. Men det gælder ikke alle. Ja. Så kommer vi så til at møde Sai Baba, altså vil han se os? Du kan tro, han vil se dig. Ja. Han siger også, at du sitter her, og du tror, at jeg ikke er klar over din tilstedeværelse. Men det er han fuldstændig. Hvis I vidste, hvad jeg har været med til de 49 gange, der har været. Jeg har haft med folk interview med cancer, som er blevet raske. Jeg har haft med folk, som har været blinde, som har fået synet tilbage på stedet. Rejselederen, nordmanden Litvin Virkesdal, lever af at sende danskere ned til Sai Baba.
Selv siger han, at guruen har helbredt ham for kræft. Så smider jeg alt ud. Og jeg vidste, at på den dag, så var jeg fuldstændig rask. Jeg siger hver gang, at det er ingen, som rejser derned, så kommer jeg hjem igen, som det samme menneske. Mange er I? Ja, det er spændende. Er du aldrig bange for at flyve? Aldrig. Og der er en enkelt grund, at bare er med på vores tur, uansett hvad. Og det har også den årsag i, at i 1997, så var det et fly i Sydamerika. Det var en Boeing 737 med 2 motorer. Og så den ene motor ud. Og en Boeing 737 kan godt flyve med en motor. Problemet var bare, at den anden motor også stod ud. Og så går det bare en vej ned. Men ellers gjorde det sådan, ombord var Sai Baba devotee. Og hun råbte på Sai Baba. Lige efter kunne de se Sai Baba i skyerne, uden for vingen på flyet. Og så starter den ene motor, og så starter den anden motor. Og Baba var med flyet ude i skyerne i 20 minutter. Og alle så det. Det er Baba i skyerne. Vi er i det sydlige Indien, i byen Puttaparthi, som er hovedsæde for Sai Baba og hans bevægelse. Puttaparthi var engang en lille landsby. I dag er her konstant mellem 10 og 20.000 disciple. Ved særlige højtider samles over 1 million tilhængere i byen. To gange om dagen fylder disciplene gaderne, når de kommer ud fra Sai Babas tempelområde, den såkaldte ashram. De mandlige disciple skal være klædt i hvidt, og kvinderne skal have tildækkede skuldre og ben. Alt her i Puttaparthi handler om Sai Baba og hans forskellige budskaber om kærlighed, fred og forståelse. I gaderne blomstrer turistindustrien. Her er masser af butikker fyldt med souvenirs. Man kan for eksempel købe en CD indsunget af guruen selv. Prikkerne her markerer Sai Baba-organisationens centre, som findes over det meste af verden. Anslået er der omkring 30 millioner tilhængere. For tilhængernes pengegaver har Sai Baba skabt værdier, som anslås til mere end 15 milliarder kroner. Han har blandt andet bygget dette privathospital. Hospitalet blev for nylig indviet af Indiens premierminister og fremhæves blandt tilhængere som et eksempel på Sai Babas gode arbejde. Indenfor er man ikke i tvivl om, hvem patienterne skal takke for behandlingen. I forvejen havde Sai Baba